Morten Kirk Olesen er på udebane mod rækkens tophold. Det ser nederlag på 28-26 i en meget mærkelig kamp, kan man sige, som fik et lidt usædvanligt forløb. Hvordan er din tanke omkring kampen lige nu? Jeg er lidt træt af, for jeg synes faktisk, at de er til at danse med i dag. Vi laver simpelthen for mange fejl individuelt. Og det er det flotte holdspil, vi lavede mod... jeg kan ikke huske, hvad det var spillet mod sidst. Midtjylland, lige præcis. Det tog vi ikke med i dag. Det blev lidt for meget sådan noget individuelt, da det gik galt for os i hvert fald. Så spiller vi jo lidt mod mål til sidst og får flyttet bolden ret rundt, og så kommer vi op igen. Men en træls fornemmelse, fordi vi egentlig faktisk måske havde chancen i dag, hvis vi nu har spillet op til vores bedste. Nu er der så lagt op til Le Grand Finale på torsdag. Sønderjyske de fik med hiv og sving hævende point hjem på hjemmebane mod Aalborg. Så nu er de to point foran, og ja, der er vel ikke så meget at snakke om, vi skal vinde. Hvad er det en af de kampe, som man virkelig går og glæder sig til på torsdag? Ja, for fanden. Altså, slutspillet er jo for mig stadigvæk det forjættede land, jeg aldrig har været med. Jeg har været tæt på et par gange, så vi skal bare være der, fordi det bliver pissefedt. Der bliver knald på, jeg er slet ikke i tvivl om, at der bliver bål og brand i cigaresken. For der går penge ind på torsdag, og det bliver fedt.